Så skal jeg... Jeg tror, jeg vil fortælle om, hvordan jeg startede med det her erhverv med at fortælle historier. Faktisk besluttede mig for, jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke arbejde mere i udlandet på den måde, og jeg gider heller ikke gå tilbage og tjene mere. Nu vil jeg tage tilbage til Danmark, og så vil jeg leve som alle andre normale danskere. Så jeg trillede simpelthen tilbage til Sydney og i lufthavnen. Jeg gad ikke engang prøve at sælge bilen. Jeg gav den bare til en tilfældig, jeg mødte derude, sådan en polak. Nu er jeg bange for, at alle i Polen tror, at når man kommer til Australien, så må man få æret en bil. Men han tog den bare, og så fløj jeg simpelthen tilbage til København. Og nede på arbejdsformidlingen i København, der anede de ikke, hvad de skulle stille op med mig. Og ham fyren, han sagde, hvis du ikke vil tilbage på værtshusene, så er der altså ingen arbejde. Han sad og bladede sådan en mappe. Så det eneste, der overhovedet er, det er som skolebuschauffør i Gribskov. Så det er lige mig. Det er derfor, det er... Nu har jeg slidt og slæbt hele mit liv og sådan noget. Og at ligge og køre rundt i en skolebus og samle små, søde unger op, det må da være enormt hyggeligt. Og så fik jeg også jobbet, og jeg lå også køre rundt i Gribskov og samle små, søde unger op og kørte dem over til Spønderup skoler. Og så, mens jeg sad indenfor mig og blev frygteligt kloge, så sad jeg ude i bussen og holdt smøger og læste bøger og drak kaffe. Og når det så kom ud, så kørte jeg hjem. Det var sådan det, der bestod af. Men jeg ved ikke, hvor mange gange jeg holdt ude i Gribskov, hvor bussen er gået i stykker. Det var sådan en gammel ommalet hotelbusser. Med sådan 40 sultne, trætte unger, der bare gerne vil hjem. Og vi sidder og venter på en kranbil eller en anden bus. Og så bliver det fuldstændig umuligt, sådan nogle unger. Og jeg er ikke den store pædagogiske begævelse. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg er jo bare sådan, som jeg er. Så når det bliver fuldstændig umuligt, så kunne jeg ikke holde dem ud mere. Så rejste jeg mig op i bussen, og så råbte jeg ud i hele bussen. Hvis I ikke snart holder jeres mund, så kommer en stor trold med at gribe og banker jer alle sammen, sagde jeg til over. Det synes jeg var sjovt, at jeg altid troede med den her store trold mod grib, der skulle komme og banke med. At de altid talte om den her store trold. Så kunne jeg finde på, fordi de altid snakker om trolde, at i stedet for at køre ned og vende en stor bus nede ved Nødebo, store parkeringsplads, så kunne jeg finde på at bare smække den lige ind i skoven, hvor der slet ikke må køre biler, sådan nogle arbejdsspor til arbejdsmaskiner. Så mørkede jeg simpelthen bare bussen lige ind i skoven, sådan at grene kørte ned langs siden af bussen, og alle ungerne faldt ned af siderne, hang sådan i stængerne, og hvor skal du hen, Karsten? Og jeg kunne slet ikke forestille sig, at den her lange bus skulle komme ud igen. Og de var sådan helt bekymrede og ængstelige, hvordan skal det komme ud igen? Jeg sagde, jamen jeg har en aftale med mor Gib, den store trold, der er derinde. Hun sidder og venter på os. Og hun har lovet mig at tage den her store bus og løfte op, og vende den om og sætte den ned igen, så vi kan komme ud. Men hun var der jo aldrig, så jeg må bænde og svogle vende den her store bus selv. Men så sker der skift for det. Altså en dag, så sidder jeg ude i bussen og tænker, jeg tror, jeg skriver en troldehistorie. En børnebog om trolde i Gribskov. Det kan være, det jo gør. Så skrev jeg sådan en historie, som jeg synes var intet mindre end genial. Han var utroligt godt sammen. Fantastisk formuleret og utroligt pointe. Og jeg sad faktisk ude i bussen og overvejede, hvilket forlag skulle have en ære af at udgive den her. Og så er det tilfældigvis, at jeg læser en artikel om H.C. Andersen. Ikke det lang tid før H.C. Andersen, men sådan en artikel, der beskrev, hvordan han arbejdede. Han altid gik ud og fortalte børn historier om og om igen, før han satte sig ned for at skrive den endelige form. Og på den måde fik han den her fine, direkte form. Og tænkte jeg, det gør jeg da også bare med min historie. Men nu skal lige sige, at jeg har ikke nogen børn selv, men møder en rødhåret unge på Vesterbro, så plejer jeg at stikke med 50'er. Nej. Jeg gik jo bare ned i børnehaven. Det er jo alverdens børn. Så bankede jeg dem op ned i en børnehave, så spurgte pædagogen, må jeg ikke godt fortælle ungerne om den her historie? Jo. Så samlede de alle ungerne ind i legestuen, og så stillede jeg dem op, og så fortalte jeg den her historie. Og det første, der skete, det var, at halvdelen af ungerne rejste sig og gik, fordi de kedede sig. Og den anden halvdel, det afbrød mig hele tiden, for nu stod der sådan en voksen mand med dyb stemme og skæg og fortalte om trolde. Det er sådan, børn nu gik. Så må man også vide alt om trolde. Så var sådan en unge, der afbrød mig. Hvorfor har trolden en hale? Så det ved jeg sgu da ikke høre noget efter. For jeg prøvede at holde den her historie, men den hang ikke sammen. Den var alt for kompleks, og der var ingen rytme i den. Så da jeg gik, så smed jeg den væk. Så tænkte jeg skal da ikke stå og fortælle børn om trolde, når jeg ikke har forstændt med trolde. Og så sker der skift. Så blev jeg skilt for 3. gang. Der var også jeg var hjemme åbenbart. Og vi havde ikke ret meget sammen, så jeg tog bare en dyne med. Og så var jeg flad. Og så det eneste, jeg havde råd til at købe, jeg havde 5.000 kroner, det var, at jeg købte Peter Bellis gamle udslidte campingvogn oppe i Helsinge. Og siden har jeg fundet ud af, at alle campingvogne over 11,5 meter, de har tilhørt Peter Belli. Det er sådan en salgstriks. Det var lige meget. Men jeg besluttede for, at jeg ville vide alt om trolde. Og jeg var igennem lynhurtigt i børnebibliotekerne. Det var sjovt og underholdende, men jeg endte ud i lokalarkiverne.
og landsarkiverne, og jeg røg ind i Dansk Folkemindesamling. Faktisk brugte jeg et halvt år hver eneste dag på at sætte mig ind i de gamle beretninger om trolde. Det var gamle håndskrevne breve. Og det er jo den rigtige trold, for bønderne har jo vitterligt troet på trolden, så den har jo eksisteret. Og så gik jeg tilbage til børnehaven. Og så havde jeg ikke nogen bestemt historie. Jeg havde en stor viden om trolde, og så drejede det sig faktisk om, at de skulle spørge mig om alt. Og så ved børnene ikke, hvordan trolden ser ud. De tror, det er sådan Hugo eller Trolderik på fjernsyn, så jeg var nødt til at tage papir med. Så var jeg flad til at købe det her brune papir, som maleren lægger ud på gulvet og skar ud, og så på hjemmelavet stabilis og tegnede jeg samtidig. Og det gik fuldstændig i selvsving. Pædagogerne så det som økologiske historier. Pludselig blev jeg troldolog og alt muligt. Så jeg endte med at turnere rundt i hele landet, og fik også et telt, sådan et silvan-telt, hvor jeg smed puder ud, og så væltede det bare ind med børn, og så tegnede jeg og fortalte. Jeg havde 4-5 forestillinger om dagen. Og lige her til sidst, det ved jeg af erfaring, når man taler om trolde, så vi er jo børn alle sammen et eller andet sted, så vil man også vide, hvordan en trold ser ud. Så jeg har faktisk taget et stykke papir med, og så vil jeg tegne en trold til jer her til allersidst. Og det er stadigvæk det der grundpapir, som malerne de ligger ude på gulvet. Det er det billigste. Nu er det sådan, at trolde er ikke sådan nogle søde nogen. Og faktisk sad til stor bestyrelse for unger, sikkert også for jer, så hader trolde faktisk nisser. Det er fordi, trolden betragter nissen som en forræder. Den har forladt skoven, taget mennesketøj på, blevet flittig og står tidligt op. Så de hader nisser. Så jeg har faktisk lige tegnet en hurtig lille nisse her, der løber for sit liv. Det går meget stærkt, det her kan jeg godt fortælle. Og den drypper lidt, den her. Det er lige meget. Må se. Det går rigtig stærkt, det her. Og nu skal vi have trolden. Og han hader nisser, derfor løber han efter. Og nu kan I se, hvordan en rigtig trold ser ud. Det er ikke sådan nogle søde nogen. Det er jo rigtig barske. Trolde ser sådan her ud. Så har det sådan et kæmpe hår her. Og den er rigtig vred, for det er den her nisse. De kan jo ikke lade være med at drille. Den har sikkert drillet trolden herude i skoven. Fordi jeg er hane her bag i. Og så prøver den på at række ud og få fat i den her fjollede nisse. Sådan. Og så sker der også, at den får fat i den. Altså, det er ikke noget med, at den spiser den, eller den slår den ihjel. Det er, fordi det er så kedeligt nede i troldehulen, så den fanger næsten, tager med ned i troldehulen og kommer ned i et fuglebur. Og når den så keder sig, så tager den frem, så hiver den i næsen og ørerne. Sådan, En gang imellem, så holder den næsen sådan her, trækker sådan bukserne ned på den, og så tager den sådan en grov fil og kører på numsen af den. Det er sådan noget, det er rigtigt. Det er forbundet troen, og det fortæller jeg til børn. Tak for det.